Renovering er ekspanderende fugebånd mellem vindue og murværk. Så fremt fugen er revnet eller ødelagt i et omfang, der gør, at vand kan trænge ind, bør den skiftes for at hindre rød i vinduet eller i andre nærliggende konstruktioner. Det ekspanderende fugebånd skæres af ved kanten af vinduet, hvor det hæfter og pilles derefter ud. Så frem den eksisterende kuglebroisolering er beskadiget eller ikke eksisterende, skal den erstattes med noget nyt. Eventuelle rester tages ud. Der laves herefter en ny fuge mellem vindue og murværk. Denne fuge kan laves af ekspanderende fugebånd, eller som her illustreret, en mørtelfuge. Er den oprindelige kuglebrugsisolering fjernet, indpresses en ny med et egnet instrument. Her er anvendt en trækile. Kuglebrugsisoleringen virker samtidig som bagstop for mørtelfugen. For at sikre en korrekt fugedybde, skal kuglebrugsisoleringen placeres, så afstand fra forkant vindue til isoleringen er ca. 15 mm. Selve fugningen foretages med en fugeske og et fugebræt. Bredden på fugeskeen skal være mindre end bredden af fugen. Ved sålbænken afsluttes fugen ved underkant vindue, således at der bliver et lille hul, hvorigennem indtrængende vand kan slippe ud, og således at vand ikke suges op i fugen. Overskydende mørtel skrabes af, og fugen komprimeres.